Så kører vi, Lars. Begge arme på indersiden. Pas på din højre arm nu, Lars. Tryk din højre skulder ind. Tryk din højre skulder frem. Tryk din højre skulder frem. Tryk din skulder frem. Ned i tempo nu, Lars. Ned i tempo. Få styr på din arm. Få styr på din arm. Ned i tempo. Lige præcis. Og så træk vejret, træk vejret. Ja tak, hop over. Til venstre, til venstre. Rigtig godt det der, Lars. Bliv ved med at drive fremad. Bliv ved med at drive fremad. Ikke lad ham få garden tilbage. Over på venstre side hele tiden. Lige præcis. Led efter den venstre crossface. Få ham ned på ryggen igen. Få ham ned på ryggen, Lars. Ja, rigtig godt. Mere tight, Lars. Mere tight. Få ham ned på ryggen. Få ham ned på ryggen, Lars. Godt det der. Crossface nu, crossface nu. Sæt dig op. Crossface med din venstre arm. Du skal længere op på hans overkrop. Tryk din... Ja, sådan der. Skub dig op. Rigtig godt. Helt rigtigt. Skub dig op på hans overkrop. Du gør det helt rigtigt, Lars. Du gør det helt rigtigt. Giv dig god tid der. Hvis han vipper op, så tager du venstre crossface. Rigtig godt det der, Lars. Giv dig god tid nu. Giv dig god tid. Lige præcis. Hold din venstre arm der. Hold din venstre arm. Skub på hans øverste arm. Skub den ned i gulvet. Skub hans øverste arm ned i gulvet med din højre. Skub hans øverste arm ned i gulvet med din højre. Lige præcis. Skub den over til højre. Bliv ved med at skubbe den over. Ja, lige præcis. Sådan der, ja. Smuk, Lars. Rigtig godt. Giv dig god tid der. Det er helt rigtigt, Lars. Det er helt rigtigt. Bliv ved med at skubbe på hans arm over mod mig. Lige præcis. Sådan der, ja. Skub den over mod mig. Sådan der, Lars. Rigtig godt. Smuk, Lars. Stræk ham ud nu. Stræk ham ud nu. Stræk ham ud nu. Løft i panden. Løft i panden. Du har fået point. Træk vejret. Giv dig god tid, Lars. Du er ikke travlt. Ikke give positionen væk, Lars. Lige præcis. Rigtig godt. Stræk ham helt ud nu. Stræk ham helt ud nu, Lars. Sådan der. Løft i panden. Og sikre choken. Du har den øverste arm der, Lars. Skub den ned. Skub den ned igen. Ja, lige præcis. Skub den ned i gulvet. Kun fokuser på den øverste arm nu, Lars. Og få point igen. Godt arbejdet.